Velkommen til ØTV Bornholm. Det nærmer sig jul, og derfor har vi selvfølgelig taget på besøg hos Heidi i hendes kreahule. Ja. Tak fordi vi må komme forbi. Velbekomme. Hvad har du tænkt dig, vi skal forkæles med i dag? Jamen, jeg har tænkt på, at vi skulle lave en lille julebuket, som blandt andet består af en masse troldhasser, som jeg har ude i min have, og så har jeg bare sådan lavet en bunke, kan man sige, og så binder jeg dem lidt sammen med stoltråd, og det jeg gerne vil have, det er sådan, at den bliver lidt aflang i det. Og det er vel egentlig også den tid, hvor der er mange, der går ud og beskærer deres troldhassel, eller deres nabo måske gør, og ja. Så kan man måske være heldig og finde noget der. Ja, eller også kan man tage på Bofa. Man kan også simpelthen tage på Bofa. Det der er mange, der smider ud derude, ikke? Ja. Så man kan finde rigtig mange ting ud på Bofa. Ja. Og Bofa, det er jo så Bornholms affalds... Så det er jo genbrug igen, ikke? Du bruger noget stoltråd nu, kan jeg se. Hvad er det for noget? Er det bare noget, du har klippet af? Eller nej, dem her, det er meget, meget tynd. Det er tyndere end vindseltråd. Vindseltråd er lidt tykkere og lidt mere robust at arbejde med. Så det her, det er bare noget, jeg sådan lige kan tage og arbejde. Og vindseltråd, er det noget af det, du bruger til at binde kranse med? Eller? Ja, blandt andet. Ikke? Det, det, der er på, det er bare det, der er på, på sådan en lidt lang rulle. Okay, ikke? Godt. Så, og ikke tage fejl af myrtetråd. Det er endnu tyndere. Det er den lille grønne. Eller er den også i, nej, den er også i grå, ikke? Det er nej, mange farver. Okay, ja, der kan du bare se. Bare både i lilla og guld og sølv. Men det er den tyndere, den er endnu tyndere, ja, men den kan ikke holde noget. Det her, det skal jo ligesom holde nogle af de her grene. Ja, for de har forskellige tykkelser også. Ja, nu kan du se, at den stikker lidt langt ud her, så derfor for at få ligevægt i buketten, så vil jeg også gerne have noget, der går ud herover. Ja. Så derfor så påfører jeg lige nogle grene. Jeg prøver at lede efter noget, som jeg synes, der passer ind til. Ikke? Ja. Og så fletter jeg dem sådan lidt ind i, og så får jeg dem ud, hvor jeg gerne vil have dem. Ja. Og så er det for, at det kan blive siddende, så tager jeg jo simpelthen det her stoltråd og binder fast. Og det er jo ikke noget, man sådan lige kommer til at se senere. Jeg skal lige vide, fordi det er sådan nogle lange nogen, nogle lige nogen. Er de købt i den længde? Eller? Ja, de her, de er købt i den her længde. Så, men man kan nok få dem længere, og så klipper man dem jo bare i jeg den tænker, længde. Jeg tænker, fordi du har nogle andre stående dernede, der er længere, så kunne det måske være... Det er nogle andre typer til nogle andre grene. Yes. Det er sådan lidt med stoltråd, det er sådan lidt med, hvor meget skal de holde, og hvor stærke skal de være, og sådan noget. Så det skal man lige kigge lidt på. Ja. Men, så bliver den formet der. Og der er hul i midten. Ja, men det skal jeg ikke kigge på endnu. Nej, nu skal jeg lige have jeg det. Konstaterer også bare. Ja, det er godt. Nu kan du se, nu blev den sådan lidt. Ja. Kan du se, der er på begge sider, ikke? Jo, den bliver rigtig fin. Men det her kan du ikke, der mangler ligesom et eller andet til at holde på, ikke? Ja. Så nu bruger jeg en elefanttråd. Nu snakker du om tråd, ikke? Og den er ekstra lang. Ja, og det er en endnu tykkere stoltråd. Det er den tykkeste, du kan få næsten inden for blomsterfadet. Okay. Og der laver jeg ligesom sådan nogle grene ned. Man kan også, hvis man nu havde en god troldhasselgren, som der virkelig, hvor der var sådan en pind, var ned. Så er det jo bare det, man bruger til håndtag i sin buket, ikke? Okay. Men nu har jeg, det har jeg ikke lige her. Så det her, det er så en løsning, men hvis man finder nogle enkelte grene ude på Bofa, så kan man jo lige se, og jeg gør det, jeg laver. Så laver jeg ligesom sådan et... Yes. Et knækbog. Ja, sådan en krog, ikke? Jo. Og så stikker jeg den ned. Og nu er det jo, jeg skal koncentrere mig om, hvor hullet i buketten er. Ja. Og så skal vi selvfølgelig også have dem her bundet. Ja, fordi hvis den bare ligger på, så kan den vel nemmere vælte og sådan nogle ting. Ja, så er den ikke så stabil. Nej. Men det så der skal noget, der skal ned i en vase eller ja, en og så kan man jo flytte dem her, ikke? Jo. Så igen, lige lave en krog. Ja. Og så lige ned, have fat i en af de tykke grene. Ja. Hvor mange cirka? Her der har jeg en 3 stykker. Det kommer også helt afhængig af, hvor stor en buket du vil lave. Ikke? Ja, hvor tung den er, ikke? Ja. Ja. Så der kan du se, nu får jeg jo her. Ej, så har du noget at holde i. Det er rigtigt. Så har jeg noget, og jeg synes, jeg nok skulle have en til, så man er på den sikre side. Ja. Der har vi et knæk. Jamen også fordi, den er jo pænt stor, den der. Jamen, det er også det, der var min idé. Præcis. Man kan jo, altså, man kan jo sætte den op på en skænk for sig selv. Man kan have den på julebordet. Ja. I en vase, eller hvor man nu har lyst til, ikke? Men det bliver sådan en lidt... Den her buket, jeg laver, det hedder en variationsbuket, og det
Det kommer jeg til at forklare det nu. Nu skal jeg se. Jeg har fundet... Jeg rejser mig lige lidt her, fordi man kan bedst arbejde stående, synes jeg. Ja. Når man har været inden for faget i 28 år, ikke? Nu har jeg fundet amaryllis. De fire verdenshjørner. Og det er jo dem, der fås i forskellige farver. Ja, den her, den bliver lyserød. Ja. Se, nu stikker jeg den ind i midten. Og så holder du fast dernede. Så har jeg den her, ikke? Mhm. Skal vi lige finde hullerne her, så? Ja. Og så har jeg den ene oppe, og den anden nede. Og så nu ved vi jo, at de fire verdenshjørner, det er jo nogen, der springer ud og har sådan store, flotte klokker, ikke også? Så derfor så sætter jeg en op og en lidt længere ned. Og ja, så er det jo vigtigt, at man drejer buketten hele tiden, så du får balance i din buket. Ja. Sådan så, at uanset hvilken side du sidder på, så er den pæn, ikke? Jo, men den må jo godt, den på sikkert være nøjagtig ens. Nej, nej. Det er sjovere, hvis den er sådan lidt forskellig, ikke? Jo. Så er lige nogle røde roser her. Så er jeg også. Og der har du fjernet bladene nede omkring, fordi der er noget med, at bladene, at de kan få vandet til at og rådne, det er rigtigt. Ja. Så det, der er nede i vandet, det er væk. Altså, det er jo allerede fjernet, men nu kigger jeg også på, hvor langt ned skal den her rose være. Skal den lidt højere op, eller skal den lidt længere ned? Ja, for der skal være lidt tilbage. Ja, det synes jeg, så der også er lidt grønt. Præcis. Ikke? Jo. Men nu er der jo en stor blomst herovre, så nu skal jeg jo også have, for at der er balance, så skal jeg jo have lidt mere tungt herovre på den anden side. Ja. Og som sagt, så stikker jeg det jo bare ind imellem de her grene. Ja. Så du fletter ligesom ned i skelettet, kan man sige. Og det er jo sådan set grene, der afgør, hvor er mine blomster, hvordan de kommer til at sidde. Ja, fordi man kan sige, hullet ovenfra er jo ens, men det er stoltråden nedenunder, du ligesom holder den fast nu. Ja, det støtter jo bare. Det er bare for at holde de der grene oppe. Nu er det jo selve blomsterne, jeg holder på. Yes. Men nu kan du se, det der blad, ikke også? Ja. Det skygger for den blomst. Ja. Så nu piller jeg det af. Du piller det simpelthen af, ja. Og det gør jeg også med den der. Og det er simpelthen, når du står og kigger på det, så piller du bladene af, så det ikke overskygger alle blomsterne. Ja. Sådan, så man kan sige, det man gerne vil se, det er det, der skal være synligt. Præcis. Hvad er det for nogle sjove nogle, du svarer? Ja, det er jo altså, nogle, der det hedder... Det hedder fuglefrø. Det er amaranthus, hedder de på latin, men de hedder også rævehaler. Ja. Og dem her, det er nogle, jeg har fået af en veninde ude fra sin have. Ej, hvor flot. Ja, og nu klipper jeg nogle af alle de her sideskud af. Ja. Nu klipper jeg den ligesom til. Ja, fordi wow, det var den er flot. Ja, ikke? Hold da op. Og den er simpelthen sådan, den er ikke farvet. Overhovedet ikke. Det her, det er dens natur. Hold da op. Fordi umiddelbart, så vil jeg jo tænke på, at det var en brun en, der var blevet farvet. Ja, men det er det ikke. Det kan man jo så gøre. Altså, de mister jo farven. Man kan faktisk tørre dem. Okay. Og så mister de efterhånden farven. Men lige nu er det i hvert fald fantastisk. Nu er det flot, ikke? Så når buketten engang er færdig, så kan man jo tørre dem, men så kan man jo spraye dem. Ja, det kan man sagtens. Ikke? Altså med den farve, man nu har lyst til, eller give dem noget glitterglimmer, eller hvad man nu har lyst til, ikke? Og så hviler den ligesom på... Den hviler på de her grene, det er ligesom det, der var min tanke, det var, at de så hviler. Fordi så bliver den ligesom fordelt lidt mere. Den røde farve kommer ud i siderne. Yes. Og så er der alle de her småside grene her. Men det er ikke en farve, altså så smuk med både det grønne og det pink. Ja. Og så når der har været noget i den ene side, så skal jeg selvfølgelig også have noget i den anden side. Det er klart. Der skal være balance. Ja. Og nu... Dem, som der før har set, hvad jeg har lavet af buketter, de ved jo også, at man binder i spiral hernede. Ja. Kan du se det? Yes. Men jeg starter med de to første lige, for det amaryllis starter jeg med lige, og så de andre kører rundt om. Og de andre kører rundt om, ja. Yes. Altså sådan så, at spiralen kommer ligesom nede, hvis man kort skal forklare det. Ja. Bare hvis der er nogen, der ikke har set det før. Ja. Man skal ligesom forestille sig, at man har taget alle grene, og så ligesom givet dem et vrid. Ja. Er det for, at de bliver siddende, hvor de gør, på en bedre måde? Ja, ja. Du kan bedre sprede dem ud. Ja, sådan så at de folder sig ud, så ja, de bare... Du får en buket sådan lidt mere spredt ud, ja, i stedet for, at de alle sammen er sådan oppe. Lige præcis. Ja, ja. Det er god mening. Der kan komme noget vinkel på. Præcis. Og nu skal vi lige have lidt mere rødt ud her. Ja. Og der gælder det vel hele tiden også om netop, at der er nok, så det kan nå at komme ned i vandet. Ja, altså det skal jo være lange, altså der, hvor jeg har mine fingre, ikke? Yes. Det er bindingspunktet. Det er bindingspunktet. Og det er der, hvor snoren skal være. Så alt, hvad jeg stikker i af friske blomster,
det skal ned under vand, ja. Ned under bindingspunkter, og der skal vandet jo gå op ja. Til i vasen, ikke? Yes. Så er bare lige nogle blade her, jeg synes, der også dækker, så det tager jeg lige af. Og det er jo dejligt at se, at det er en blanding af købeblomster og friske blomster fra haven, hvis man kan sige altså, det på den måde. Altså det her bundt roser, det har jeg jo købt i en af supermarkederne her på øen, ikke? Ja. Amaryllisserne, der har jeg været hos en blomsterhandler. Ja. Og finde, ikke? Jo. Men det kan jo sagtens erstattes af nogle andre blomster for den sags skyld. Ja, ja, det kan det sagtens. Ja. Altså, jeg har bare taget dem her oppe, fordi at de netop ved, jeg fylder så meget, ikke? Ja. Og så kan man sige, at den måde, du binder dem her på, teknikken med det høje midten og med stativet, det er jo ikke noget, der kun hører julen til. Nej, det er sådan generelt, at man binder, præcis. Ikke? Præcis. Og så det vil sige, om sommeren kan man jo sagtens tage en solsikke, eller hvad ved jeg. Ja, altså, det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Sådan, at man bare bruger årstidsmæssigt. Så jeg synes jo så stadigvæk, at der mangler lidt gren ud her. Så det kan jo så, ligesom jeg har gjort med det afskårne, så binder jeg det ind i. Ja. Så jeg har den med nede i bindingspunktet. Okay, så du bygger den på der. Ja. Ja. Fordi det, jeg sidder og tænker på, det er, at troldhalsengrenene, i og med, der ikke er blade på, så er det jo nogen, som der kan genbruges senere på det året. Det kan man godt, men efterhånden så tørrer de så meget. Så knækker de så? Det kan, ja. Okay. Det kan de, men altså, hvis man er forsigtig, så kan man jo sagtens. Ja. Se, nu vil jeg lige... Så klipper du lige af. Ja, nu vil jeg nemlig bare lige binde en snor rundt om. Ja. Så nu skal vi til at lime. Ja, du skal lime simpelthen. Ja, nu skal vi til at lime. Okay. Og så skal vi se. Du har først dit bånd. Ja, og skal jeg lige have en almindelig saks her. Ja. Det her snor, det binder, altså man kan også bruge jutegarn, eller hvad man nu har derhjemme. Og jutegarn, det er det der jutegarn. Ja. Ja, det er sådan noget brun noget, som yes. man bruger til opbinding af blomster og sådan noget, ikke? Ja. Det kan man også sagtens. Ja. Men snoren, den tager man op over sine fingre. Ja. Fordi så glider bindingspunktet ikke. Nej. De er lidt lange, de her. Du må sige til, hvis du skal have en hjælpende hånd til noget. Ja. Men jeg tænker, du er så vant til det, du helst vil selv. Ja, præcis. Men det kan være, du kan hjælpe mig lige om lidt. Jeg vil meget gerne. Du siger bare til. Ja, tak. Så nu skal jeg lige have bundet en knude her. Ja. Ej, hvor er den bare blevet enkel og flot. Ja, ikke? Jo. Men den er ikke færdig. Nej, selvfølgelig er den ikke det. Jeg har jo set, hvad du har lavet før. Se, nu tager jeg jo min vase her. Ja, den er dejlig høj. Den er, og det er faktisk det, der er ideelle med den her slags buket. Den kommer op i højden. Yes. Ikke? Så det bliver sådan en forhøjet. Ja. Og så er det også vigtigt, at der er balance på ja. Vasen. Jeg synes, der er noget af alt det her grønne blade, der er for Mars. Det klipper jeg jo bare af, så man nu selv synes... Så ikke det går ind og overskygger de forskellige blomster, ikke? Ja, fordi der kan også blive for meget grønt, hvis det er forskelligt, ikke? Jo, det kan det. Så det bliver roligt. Men her der vil jeg gerne præsentere blomsten og ikke ja. Alle bladene. Nej. Så klipper vi den lige til. Ja. Sådan, og den går lidt ned i den ene side, og den strider i den anden side. Ja. Og se om vi kan få den lidt op. Sådan der. Så retter vi den lige. Nu skal vi se. Jeg har jo været i skoven også. Ja. Og det er jo hen ad jul, så selvom at rød er jul og amaryllis er jul. Altså man kan jo tage den farve, som man vil, ikke? Ja. Altså du kan jo også bare tage hvid, hvis det er det, du vil, ikke? Ja. Altså nu tænker jeg rød, det er jul. Jamen, og samtidig det er julefarven, ikke? Man kan jo lave den enten i, altså som her blandede farver, man kan holde den i enkle farver. Det bestemmer man jo fuldstændig selv, hvad der passer. Nu skal jeg se, om jeg kan gøre det med den her, som jeg... Splintre. Ja, nu må vi se. Ja. Der, sådan, kom op den kunne lirkes af. Ja. Og det var der, du skulle i gang med at lime. Ja. Ja. Nu starter jeg sådan lidt inden fra midten af. Og det er din limpistol, du har gang i? Det er min limpistol, ja. Yes. Ej, nu ser det fint ud. Nu prøver vi igen med en til. Og det er meget sjovt, det er faktisk så let, der skal til, før man begynder at tænke jul, og ikke bare en pæn buket. Præcis. Og så er det jo bare kreativt at sidde derhjemme og lave noget, ikke? Altså det her, det er ikke sådan en, man sådan lige køber op hos blomsterhandleren. Nej. Så skal man købe vase og så videre, sådan noget med også, ikke? Jo.
Og så har jeg tænkt mig, at der skulle nogle kogler på. Ja, skal de også limes på? Ja. Ja. Man kan også godt trode dem. Ja. Og så står man med alle de der stilke. Ja. Men det er lige så nemt at bare lige lime dem på, ikke? Jo. Og det, igen. De kogler, jeg har her, det hedder banankogler. Det er banankogler. Og dem, de er ikke helt nemme at finde ude i skoven. Mm-mm. Men jeg har fundet nogle steder her på øen. Man og kan. Banan, er det fordi, det er sådan en lang det tynd? Det ligner sådan en lang tynd, ja. Ja. Og så tænker jeg, det er det, man limer på. Hvis ikke man har nogle julekugler eller et eller andet, man vil ofre, så kan man jo tage på genbrug eller igen tage ud. Altså, genbrugsforretningerne har meget og som billige ja. Ting, ikke? Det her, tror jeg faktisk også, de her er fundet i sådan ja. En. Altså, ja. Fordi der kan jo være nogen, der siger, at vores julepynt, det er kun arvet julepynt, så det har man ikke lyst til at klippe i stykker og lime på, vel? Lim er lidt varmt. Lim er varmt, ja. Så ja, det er derfor, jeg lige slikker mig på fingeren. Ouch. Så går smerten hurtigt over. Ouch. Ja. Ja, det ser godt nok varmt ud. Det damper lige frem. Ja, det kan jeg se. Og det er ikke, fordi der er så koldt herude. Nej, det synes jeg ikke. Det er her heller ikke. Og så lidt. Så er det en anden type kogler, du sætter på nu? Ja, nu er det tykke fyrfadskogler. Ja. Og så skal man jo tænke på, at de her kogler, de skal jo ikke overskygge hinanden. De skal jo snakke sammen. Ja. Du sætter en del to og to, synes jeg. Ja, det er sådan lidt forskelligt. Altså, det er rigtigt nok. Med banankoglerne sætter jeg to og to. Ja. Dem her kan det godt være, at jeg bare nøjes med at sætte en og en. Fordi det er kraftigere. Ja, og så kan jeg sætte noget andet ved siden af, ja. Som der kan opveje den der tyngde, der er i buketten. Ja. Det var lidt i forhold til netop med det der med symmetrien og ja, opbygning ja. Af den. Altså, jeg har en kogle på den ene side, så tager jeg også en kogle på den anden side, yes. Ikke? Fordi så har vi igen noget vinkel på. Ja, den der rose, den generer mig lidt. Den drejer lidt. Ja, det gør den. Men ja, det må være sådan. Den vil ikke helt. Den vil ikke, men det. Så må den bare lidt længere ned. Ja, den er ikke bundet ordentligt fast. Nej. Nu står den mere fast i hvert fald. Ja. Sådan. Nu vil jeg dreje buketten lidt. Ja. Fordi man skal jo se buketten fra alle sider, ikke? Ja. Ej, hvor den er fin altså. Og så også det her, der hænger ned, det gør jo også, at du får, altså de her amaranthus, de snakker sammen med vasen, ikke? Præcis. Vasen står ikke bare der som en søjle. Nej. Den bliver pludselig dekoreret. Og nu er der nogle andre fyrkogler, jeg har fundet. Ja. Og dem her har jeg fundet som grønne. Ja. Og det gør, at de ikke åbner sig. Okay. For altså normalt så åbner koglerne sig. Ja, når de kommer ind i varmen, ja. Så åbner de sig. Men de, når de kommer ud i vejret eller i koldt igen, så lukker de sig. Ja. Så det er simpelthen en naturlig proces, de gør. Men du når at finde, mens de er grønne, de gør det ikke? Nej, du kan se, den her den er helt grøn. Ja, og det er den her også. Ja, de er helt grønne. Ja. Hvorimod de her fra rødgran, de er sådan brune i de. Den her, den vil åbne sig, det vil de her ikke. Nej. Og det er jo noget, man lige skal være opmærksom på, netop hvis man laver det, altså, eller det vil finder det ude i naturen og tænker, wow, så ja. Kan det godt se helt anderledes ud. Det kan det sagtens. Ja. Og så skal man jo selvfølgelig passe på, at man ikke limer på vasen, fordi så har du limet buketten fast til vasen. Så har du en evighedsbuket, kan man sige. Ja. Vender jeg den lige igen. Altså, man vender og drejer sine ting. Ja. Her. Men det er jo også fordi, netop det der med, at man skal kunne se den fra alle sider. Ja. Ikke? Altså, jo. Hvis vi har den på et bord, et middagsbord for eksempel, så har vi jo som regel nogen både for bordenden og overfor hinanden. Ja. Og det er meget enkelt. Altså, den her limpistol, nu kører jeg med varm lim, hot lim, ikke? Ja. Så man kan også bruge den, der er mindre varm. Ja. Og dem kan man købe i hobbyforretninger. Ja, og i værktøjs. Og byggemarkedet også. Ja, ja, præcis. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Nu synes jeg har et hul herover, så. Ja. Og det er jo lidt ligesom faktisk at bygge et kunstværk, det du er i gang med. Jamen, det er det jo. Ikke? Det er det, ja. Og jeg synes alle kan være med her, når det er at vi bruger lim, ikke? Jo, lige præcis. Lige bortset fra når det er varmt, man skal lige passe på, hvis det er mindre børn. Ja. Altså, så skal man lige se, hvem der styrer limpistolen. Jeg tror ikke, at det sådan er helt, at børn kan være med i denne her. Nej.
Åh, fra en vis alder, men ikke de små. Jo, nej. Ikke de små. Nej. Ej, hvor er de fine, dem der. Det er nogle græsser, der er blevet farvet. Ja. Som jeg har... Dem har jeg så købt. Ja, ja. Og de behøver ikke vand. Nej. For det er jo tørret. Jeps. Så det vil sige, de behøver jo ikke at nå ned forbi der, hvor der bliver bundet. Nej, nej, præcis. Fordi der ændrer de sig ikke. Og det var derfor, der var hul i kuglerne. Jeg tænkte godt, at de skulle bruges til noget. Jeg tænker, vi lige kunne... Så du bruger kuglerne som en ekstra lille vase i vasen? Ja. Og så kan man jo faktisk putte vand i vasen, og så kan man sætte et lille orkidehoved eller en anden lille blomsterhoved i. Selvfølgelig altså. Ja, ja. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser, men det er godt, at du ligesom kan inspirere det til, hvordan vi kan bruge vores ting anderledes og igen og igen. Ja. Sådan så kan vi jo ændre lidt på det, vi har, ja. Og så har vi pludselig noget helt nyt. Ja. Vi skal ikke bare købe og købe. Nej, jeg synes det er det sjovere at lave noget selv, ikke? Jo. Ja, og også købe noget, der har været brugt. Det, det kan man jo sagtens bruge noget. Noget, der har haft et liv et andet sted. Ja, og så kan man jo fikse det lidt op, ikke? Præcis. Og igen har du på skrå. Ja. Over for hinanden. Du har et lidt forskelligt højdeniveau, men du har stadig det, på det skrå. Det er variation, ikke? Det er i varierende højder, som jeg snakker om tidligere. Ja. Og så skal man jo tilpasse... Så jeg bliver ved med at klippe her ind, så det passer til den her kugle, uden det falder ud, ikke? Ja. Tror, fordi at hovedet på græsset er jo lidt tungt, og jamen, der ikke er noget vand nede i til at lave balance, så... Nej, det har ikke så meget at sige. Har det? Nej. Det er hovedet på græsset, det er det, der er tyngden. Ja. Så du skal ligesom sørge for, at du... Det var lidt det, jeg mente. Jeg fik bare trykket mig forkert ud. Nå, okay. Jamen, der er ikke noget med vand at gøre. Nej, men at hovedet er tungt, ja, så det vipper. Ja, det gør det. Ja. Men vandet kan ikke gøre noget. Nej. Så. Ja. Nu tænker jeg lige, der skulle lidt den der vej også. Sådan der. Ej, hvor fint. Og det er jo også igen, faktisk også noget, man også igen kan lave som en værtindegave, hvis det endelig skulle være sådan en rigtig, rigtig flot... Det kan man sagtens. Okay. Det kan man sagtens. Skal du se altså her. Sådan en buket, man selv har bygget, tænker jeg. Ja. Der er jo lagt mange, meget kærlighed i også. Ja. Det her, det er så... Er det også noget, du har været ude at finde det? Det er også noget, jeg har været ude at finde her i skovene, ja. Ja. Og det er jo det, at i skovene, vi må godt tage lidt til eget brug. Men man godt, ja, det må man gerne. Men vi må bare ikke klippe af nogle steder. Det må man nok godt, hvis man har fået lov af skovfoden. Eller ejeren af skoven. Eller hvis det er en statsskov. Man må ikke gå ud og ribe en hel træ, vel? Men man må godt klippe et par enkelte grene. Okay. Så nu vil jeg jo godt have lidt grønt i, så derfor så... Så sætter du det der. Fletter du det ind i? Ja, det er det ikke langt nok til, så der bruger jeg igen stoltråden til lige at binde det fast med. Okay. Men ellers så ja, så hvis det var langt nok, så kunne man godt flette. Ja. Det kunne godt være græsstrå og sådan noget, man kunne flette ind i. Ja. I stedet for, fordi nogle græsstrå er jo sådan nogle lange nogle. Sådan nogle lange, tynde nogle, ja. Ja. Så det kunne man sagtens. Altså, det er jo kun fantasien, som du selv har sagt, der sætter grænserne, ikke også? Jamen lige præcis. Og det er jo også ofte sådan, når man først går i gang, så får man nye idéer. Ja. Jeg kunne da også prøve. Præcis. Og det gode ved det er jo, at når man lægger det på først, uden at binde det eller lime det, så kan man jo altid sige, nej, det var ikke lige sådan, jeg troede. Præcis. Og så skal det måske bare ligge og modne lidt. Ja. Altså jeg gør også det nogle gange, så får jeg en eller anden idé, og så er jeg måske halvt færdig med det, så tænker jeg, jeg synes ikke, at det er som det, at ideen er blevet, som jeg vil have det, men jeg lader den ligge så i lidt. Det skal samtidig modne lidt, synes jeg. Ja, og så kommer det efterhånden, hvordan ser det ud, så kan man pille af og på, ikke? Så det var sådan, den skulle være. Ja. Ja, så at have sådan nogle små projekter, det var altid hyggeligt. Ja. Dem har jeg rigeligt af. Ja. Altså de bedste, der hvor jeg får min inspiration, det er ved at gå ud i naturen og se, hvordan er de ude i naturen. Hvor ofte går du ture i naturen? Jeg går en halv time hver dag. En halv time hver dag? Ja. Og det er også for missionens skyld. Ja. Og for højt kolesteroltal har jeg lige fået at vide, så en halv time mindst. Og så kan man sige motion, men det er jo også for at få noget sollys, noget D-vitamin. Præcis. Ikke? Jo. Udover at og især man bliver i de her, ja, men også i de her mørke tider, ikke? Jo. Så er det jo netop vigtigt at komme ud og få noget luft, frisk luft. Ja, og hvis det er, at man måske en gang imellem
at humøret ikke er så godt, jamen så netop det der med at komme ud i naturen, få noget luft, få noget lys, men også at se alle de smukke ting, og se et egern, eller se noget tang, eller et eller andet. Altså der er jo mange sjove ting, der pludselig gør, at man flytter fokus, sådan så man får det bedre. Ja. Men altså, altså, jeg har altid plastikposer og en saks i min jakke, når jeg går ud i skoven. Ikke? Og ja, som jeg husker, så har du flere poser med. Gerne, ja. Fordi du er ret god til det der med hver pose til sin ting. Ja. Ja. Det er i hvert fald, så er det nemmere, når du kommer hjem, i stedet for, så skal du også i gang med at sortere det, når du kommer hjem. Ikke? Altså, så er det lige før en rulle hundeputteposer. Se, nu knækker den her af for mig. Ikke? Oh. Der er godt, jeg har en limpistol. Ja. Så et godt råd er at have en lille saks og nogle poser med, når man går i skoven, eller man går en tur. Ja. Eller går på stranden. Og det kan man, ja, hvor som helst. Ikke? Jeg har også samlet tang, og jeg har samlet muslingeskaller. Og... Jamen, og jeg har jo set nogle af de andre ting, du har lavet, hvor du har fundet nogle små stykker træ nede ved vandet også, ja. Blandt andet. Og har leget med dem. Mm, ja. Det er også blevet rigtig fint. Så lige meget, hvor man går, ikke? Så, og man er ikke, så tag poser med, så kan det være, at du finder noget, som du tænker, at det ser meget sjovt ud, eller det kan jeg bruge derhjemme, eller ja. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til nu, det kan jeg finde ud af senere. Det kan jo også være valnødder, det kan være kastanjer, det kan jo være rigtig, rigtig mange forskellige ting, også afhængig af årstiden. Ja, og, hvad, og hvis man har børn med, ikke? Så hvis, kan man... De ser noget så, andet, end vi gør. Præcis. Men der altså, kan man nemt være en sten, man ikke kan leve uden. Men jeg tænker, at hvis man er sådan i lidt trist humør, så er man nok ikke sådan, måske ikke lige sine børn med. Nej. Så kan det godt være, at man går for sig selv, ikke? Jo. Så. Men så er det samtidig der, man virkelig finder nogle meget, meget smukke ting. Ja. Som man så kan tage med hjem og arbejde med. Ja. Enten nu eller senere. Og så kommer der lidt om på den anden side. Ja, nu kan jeg jo rigtig se, hvad du gør her. Mm. Ja, skal der noget bånd på senere, eller det... Måske ikke. Mm-mm. Det er ikke alt, jeg behøver at have bånd på. Nej. Nå, men så man kan sige, den er jo julet nok i sig selv, hvis man kan sige det sådan med kuglerne, men samtidig er det jo også en, som, altså, den kan jo ikke stå hele tiden, men den hele december måned, vil jeg jo også altså, sige, altså, man kan jo godt, man kan jo skille den af, og så bruge det her stativ igen. Mm. Ikke? Man kan jo måske pille... tage dem her op, selvom de er, og så virkelig hive dem stille og roligt op, mm. og så sætte nogle andre ned, så du har fundamentet stadigvæk. Ja, og jeg tænker, at man vil også kunne lægge en lille lyskæde på. Sagtens. Okay. Jo, det kan man. Sådan så, at man på den måde måske også, måske har den i vinduet eller et eller andet? Ja, ikke med blomster så. Nej. Fordi så får de for meget sol, og så holder de ikke så længe. Au, det var et godt fif. Ja. Så ved jeg, hvorfor mine blomster ikke holder så godt. Jeg... I hvert fald de afskårne, selvfølgelig ja. Har man potplanter, ikke? Nå, men jeg har jo sådan, jeg synes jo gerne, jeg vil glæde mine genboer. Ja. Og så stiller jeg det på, så bliver jeg så ærgerlig over, at de ikke holder. Men nu ved jeg, hvorfor. Det er solen, der får det til at... Det er simpelthen solen, der er skyld i det. Ja. Jeg lærer meget af at tale med dig, Heidi, hver evig eneste gang. Ja, det er godt. Ja. Jeg kan også se, at du snart er færdig. Ja, det var ikke så længe. Nej. Jeg synes, jeg har et hul herovre, ja. Så nu kigger jeg lige efter et eller andet, jeg har herude i siden måske. Så fordi ellers så kan det være, at vi kan se den færdig i et andet program. Jeg sætter lige den her fast. Den er lige på der, så er den lige ved at være der. Ja. Mm. Det er så fint det der. Fordi vi har jo fået lov til at komme igen. Ja, det har I altid at komme. Det er altid hyggeligt. Så. Sådan. Var det det? Ja. Ej, hvor er det bare fint. Også det der, prøv en gang måske lige at vende den langsomt rundt, så man kan se den fra de forskellige sider. Ganske forsigtigt. Altså nu kan jeg lige se, der er noget her, jeg lige vil klippe af, der generer mit øje. Den var simpelthen for meget, ja. Ja. Ja, der var ikke helt balance. Mm-hmm. Nej. Så den overskygger nu andet. Ja. Perfekt. Og så når de her springer ud, så bliver den jo endnu flot, så bliver den sådan... Perfekt. Ja. Jamen, så nåede vi det, Heidi. Ja. Tak for i dag. Jamen selv tak. Tak fordi du har kigget med. Hvis du har lyst til at gense programmet, så kan du gå på YouTube, ØTV Bornholm. Tak for nu.